Hey, hallo. Haben wir das nicht gesehen? Cool. Hey. Hi. Hey. Wow. Invasionen er begyndt. Og en armé af skadedyr invaderer helt uskyldige hjem. De sniger sig ind i de mindste åbninger og efterlader skidt og møg og sygdomme på deres vej. Black Widow. Kun én eneste styrke kan stoppe dem. Verminators. Onsdag kl. 22 i Discovery's sommerinvasion.